Dennis, du løber ned til den blå container cirka, stille og roligt. Når du kommer tilbage, på vej tilbage, der vil jeg stå her og filme dig, der løber du i dit normale træningstempo. Ja. Men du hopper ligesom dang, så du lander ind i positionen og lander på flade fødder. Dennis, nu har vi gennemgået løbeteknik og gennemgået de her 9 skridt til bedre løbestil. Og det er vigtigt, fordi når vi kombinerer det med den fysiske form, du har, så er kraft og teknik det, der giver dig fart. Det vi har set på nu, det er, at vi har filmet dig, og vi har her i mørket på Vesterbro, hvordan det ser ud, når du løber. Og før fra når du landede, til du var inde i den her position, der var hensigtsmæssig, som vi gerne ville have, så gik der 4 frames på videoen. Nu går der kun 2, og det vil sige, at du har i princippet skåret, eller du har skåret 2 frames i din bevægelse væk, hvilket er hensigtsmæssigt i forhold til, at du kan hurtigere skabe fremdrift og bevare momentum i dit løb. Og samtidig mærkede du også en subjektiv, altså det er vores objektive data, vores subjektive information var, at du følte dig mere flyvende. Ja. Og hurtigere løbende. Og det bliver selvfølgelig spændende nu her i den kommende træning, at vi kan få overført det her til din træning. Jamen, jeg har lige gennemgået min første times løbeteknik nogensinde med Alexander her. Inden jeg kom her for en time siden, der tænkte jeg lidt, at løb, det er jo løb, og det er der ligesom kun en måde, man kan gøre på. Men jeg er blevet klogere gennem nogle relativt simple øvelser, hvor jeg har forbedret min teknik, blevet mere bevidst om, hvordan jeg bevæger mig, hvordan jeg samler mit ben op, får en mere flydende bevægelse og sådan nogle ting. Og det har vi faktisk kunne se har forbedret mig ganske meget, bare på en time. Det er lidt vildt. Jeg løb lidt ligesom fedtmule, tror jeg, inden jeg kom. Altså sådan lidt lasket, lidt for afslappet. Og nu løber jeg måske lidt mere i retning af snur og snup, hvis vi skal blive i tegnefilmsuniverset. Ej, men i hvert fald lidt mere hensigtsmæssigt og skaber bedre fremdrift og har ikke så mange faser i mit løb, hvor jeg bremser. Og det er jo vigtigt, og det har været lidt en åbenbaring for mig. Så det glæder jeg mig til at komme hjem og arbejde videre med. Løb af det, hvor jeg har mærket den bedste fremgang i hele det her træningsforløb. Og derfor er jeg super motiveret på løb, og jeg glæder mig til at gå hjem og arbejde videre med det her. Prøve at inkorporere det i min løbetræning.